anden... Hvor er mit vin? Hvad har du taget en pakke? Smøger? Så der er Vi sidste pakke til smøger. Nå, nu hugger jeg lige af de hvis det er slag. skide varmt. Nå, det var, at vi har den med. Så hvis det er skide varmt, så tager min vifte med over på skolen. Så sætter man bare op på potatoet. Så sidder jeg godt lidt og noget, ikke? Skal vi se at komme i gang med det? Jeg skal ikke amerikanerne, de har sådan nogle håndløfter. Ikke ligesom japanerne. De har bare sådan på batterier. Er der plads, der lægger lidt som helst? Line, sæt dig lige ned på skødet. Skal jeg bare trykke? Er den klar til at trykke? Ja, hvis du kan se os begge to i billedet. Du skal ikke tage det for langt. Tag det Eller for hvad fodret. noget til video. Det er nok fordi... Det er nok uden, der ikke er skudt ved at stoppe ind i det. Så sæt den selv. Fordi, jamen, man har det med at gøre sådan, ja, når man ikke til sidste stykke. Så det jeg nåede ikke at tage dig med, da I kom ned til 13, ikke? Jeg er nødt tæt på, fordi jeg stod og fumlede, så Kigger derovre. Gør det så ikke endnu? Har du ikke gjort det? Nej, jeg gjorde det. Jeg kiggede på forkert vej. Prøv at tage mig af billedet, inden jeg sidder på spillet. hvorfor du sidder på skødet af mig? Okay, det må du gøre. Du kan godt sidde på skødet af mig. Tina! Tina! Ja! Du var nødt til at tage billedet lige nu, ikke? Fordi jeg er ude sådan. Altså, men sig det, at du er billedet, fordi jeg altså er blevet Åh, her! Det er sådan noget wet look. Ja. Når du skal den på, så skal du sørge for, at alle tingene bliver så varmt. Jeg har en kjole med Bare sådan noget lige, stof. du mangler et eller andet her. en skamlæb. Her. 5. 5. Ja, 5 sekunder. 5 sekunder. Er du klar? Nu slipper jeg. Kan du væk kasserne i huset? Hvor er den anden? Du står nede under den tomme. Nu låner den som, hvor er den anden? Hvor er den tomme? Den står oven på den hylde. Og vel. Hvor er det, Bettina? Hvor er den tomme? Bettina? Sådan, ikke? Kender det dine, ikke? Kender det dine, ikke? Det er meget skægt, når man fotograferer hinanden samtidig, ikke? Det var Uno, han skælder mig ud. Han skælder mig helt. Det gør du vel ikke, Uno? Entré. 2 og par Jette. entré. Ja, baby. Hvad laver du her? Jeg nyder livet. Nyder livet. Jeg elsker at være her, ikke? Jeg vil ønske at eje det her sommerhus en gang. Ja. Det er virkelig. Satans lort, mand, med alle de penge, mand. For meget, Ja. Det er fordi, jeg ikke har haft nogen mand, der har haft nogen penge, kan du det? Ja. Har du den fornemmelse? Jeg er sådan lidt halvfærdig, fordi at manden ikke har nogen penge. Han Der er ham der prinsen på en hvide heks, ikke? slæber hjem med penge, mand. Hvad nyder det, mand? Alle sammen går til lån. Skal vi lige se huset så?
Hvad med det hus der, du snakker om? Det er det her. Ja. Sidder du i huset? Så sving hun lige ud. Er du sikker? Skal man bare lige sving ud. Så hedder det bare 2 parasoltanke. Skål. Kan det ikke gøre det fint? Hov. Hvad siger du nu? Kan det ikke gøre sådan, hun skal bare sidde her? Prøv at fokusere ind på den sorte knop her. Skal vi lige have den sorte knap med? Ja, så lad os få den med. Hej Foxy. Hej Foxy. Hej så. Hej. Hvad med dig? Hov, du skal lige stå stille, ja. Ja. Nå, du sidder pænt. Sidder du pænt? Ja, du sidder... Skal du blive siddende? Det er fra TV-avisen, det her. Jeg vil godt have at vide, hvad du laver her. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hvad mener du? Nu ser du, hvad vi laver her, mand. Filmbordet. Filmbåden. Så ser vi, hvad vi laver. Hvad laver I? Lige øjeblik. Ja. Filmbordet. Må vi se. Hvad laver du der? Med det der? Hvad er det for noget, det der? Jeg tror ikke, det er noget. Det er noget, der Hvad er det for noget? Er det fedt, det? Det giver bumser. Skal det bumser? Nej. Det går ikke. Nej, må vi lige se, hvad der ligger derinde. Ja. Jamen, det er jo franske kartofler. Nej, det er noget værre noget, det der. Og hvad giver det? Må vi lige se det dernede? Må vi lige se? Vil du se, hvad det giver? Ja, må vi se? Ja. Må vi se? Det er helt vildt. Det er jo helt vildt. Det er reklame her. Det er jo helt vildt. Som landbrugsekspert må jeg protestere mod, hvad den unge dame sagde. Ja, hvad? Der er jo gået hul i ozonlaget. Okay. Og nu skal vi alle sammen til at spise meget, meget mere dansk. Nå. Det er jo de sunde danske naturlige fedtstoffer, som opbygger huden. Som en lidt dejlig fedtet. Det skal vi alle sammen have mere smør, bacon og margarine. Hvad er det for noget hud? Kort sagt, du tager mig og spiser en skål varmere. Det er bare hud. Det er hud, det der, du. Det er bare hud. Det er simpelthen bare hud, det der. Det er lige... Hvad laver du? Hvor er alle jeres fede hatte? Man kan huske, at vi ville have Ja. Ja. Hvad er det som sådan en hat på? Ja. Vi har den der hvide der, ikke? Så vi har kun de her 2 med i dag. Jeg tænkte nu, I var sgu nok ved at blive for Tina. gammel til at lege. Ja, den der med os. Den er også flot, hvis den bliver sat på den rigtige måde. Jamen nej, Pia. Jeg tænkte, I vil nok... Mener du om den der situation, vi står i lige nu? Ej, men det bliver med lejlighed. Kender du den situation? Nej. Hvorfor ikke? Den du står i lige nu, må du kende. Har du aldrig haft for meget hud? Nå, den er snørret for meget hud. Ja, hud. Ja, det der hud, ja. Det passer sgu nok meget godt. Ja, okay. Du er med på den. Sæt mig lang. Det er nemmere at hugge på. Der er ikke flere Okay, har vi allerede taget 36 billeder? Jeg kan eddermame hurtigt blive. Nu skal jeg finde lidt. Siger du galt, mand? Nå, jeg gav. Lidt, ikke? Og din kone, ikke? Og det Ude på toilettet, ikke? Ude i jeg har ikke tasken. til morgenen, ikke? Jeg har det sådan, på mand. Kommer det med på lyden? Kommer det med på lyden, mand? Ja, det gør det jo. Alt kommer med. Alt kommer med. Alt, hvad du siger, alt, hvad du gør, kommer med her på lyden. Alt lyd. Hvorfor? Du ligner
Du Det er dumt oven i hovedet, er du? Du ligner et eller andet fra et eller andet Alice lærer. Du ligner hendes lærer. Hendes privatlærer. Alice i Eventyrsland. Prøv at se, hvor mange fyre, ikke? Det er 43, ikke? Der er så dumme, ikke? Så de befinder sig i 3. Ja, mand, de røvhul dine. De store røvhul. Hudi. Hej. Det er Tina straks blandet. Hej, hvad laver du her? Hvad laver du her? Alice Eventyrland. Nej. Hov. I har jo også lejlighed til at lege. Stil det på stativet og prøv at sige det rigtigt. Også begynde at lege lidt med den manuelle betjening. Hvad blev det til? Jamen, Ja, du render rundt. Hvad er der i den? Mark Tyson ved I, han vandt igen. Det var rigtig godt. Hvad? Han boksede i hvor meget er det? 75 sekunder var kampen, du. Var han det? 75 sekunder. Henne? Ja, så var han knockoutet, du. Hej. Var I oppe og se det? Nej, jeg så det lige på video i morges. Det lykker lige dine punkter, ikke? Birte? Det ligner bare Gud. Gud? Det er Gud sådan noget? Godt. Gud ser sådan ud. Han har en... Nej. Sprogspasser. Nej, jeg tror ikke på Gud. Det er lige helt at sige, ikke? Hvad for noget? Det hænger jeg på kamera til 30.000. Der ikke er helt ens med det her. Så gælder det at varme og rette mig. Derfor går jeg brugt til hele tiden. Det er jo aldrig andre. Der er også noget fyrværkeri med til ham. Kun 2 raketter, ikke? Fordi de er aldrig tørt over det. Det er strander, ikke? Men jeg har nogle... Kom videre, Marne! Det er det! Ja. Godt, du har sat det. Jeg har kigget på at fjerne det. Jo, det skal lige varme lidt. Var du med? Ja, man. Du skal lige stille skarpt også, ikke? Man var fedt, ikke? Ej, det er løgn! Det kan ikke se. Skal ikke? I hvert fald meget knivskarpt, men knivskarpt, ikke? Var du med? Ej, nu er den federe, Du kan jo ikke lige gå op efter vores bold der på taget. Nu er vores bold. Jo, den ligger op på taget. Jeg kan også godt gøre det. Jeg kan bare klatre op. Ej, så kan der ikke gøre det, ikke? 4, hvad er det, der fiser, ikke? Skal nok gøre. Jeg skal nok Ingeren til lærte mig. Du skal ikke gøre det, ikke? Det laver en trøje, ikke? Men det kan jeg da gøre. Det kan jeg da gøre. Det vil spurgte dig, så sagde du nej. Ja, men ikke lige nu, ikke? Her vil du lige tjekke. Den ligger nede i brandmælderen. Nu kommer der derovre. Ja. Jeg kan ikke komme ned. Jeg kan ikke ramme den der. Skal jeg ikke ramme den der, ikke? Lige et øjeblik. Ej, jeg tør ikke. Okay, hvis du sørger for at stå dernede, sørg for at jeg rammer plankeværket. Ej, skal så jeg tage imod din fod, ikke?
fyre ned med planker, ikke? Bare gå længere ned. Det er kun 20 cm mere, ikke? Så er det, ikke? Åh, det er så skide godt. Ej, hvor er det godt. Ellers vil jeg aldrig komme med levende. Nå, det var ikke så. Prøv at se, hvor beskidt jeg er blevet. Jeg er ikke blevet beskidt numse. Jo, det er du garanteret, ikke? Ja, det er det her tøj. Det er helt rent. Jeg har lige taget det på. Der er ikke nogen, det ser ud som om, det er løst. Prøv at se det. På Det knæet. ser ud som om. Men sådan noget er der ikke bagpå. Er der ikke? Nej. Er der ikke? Det ser ud som om, du har bare sådan lidt brunt, sådan et eller andet, ikke? Det var meget heldigt. Tak for hjælpen. Ja, men ikke? Bare jeg kunne hjælpe nogle flere folk, ikke? Det kunne du tjene penge på. Det skulle du også se, Birte. Det er så komisk ud. Den er sgu nede på taget af. Jeg tror ikke. Ja, ja. Nej. Skal der pølser og kylling? Men jeg ved ikke, altså... Bare også med at lave eller andet, i stedet for at lave. Det skal også være oppe i længere tid. Det skal også være, at man har det skal ikke helt Hen, Faxe. Kom. Faxe, kom. Men det er bare det, ikke? Lige snart, ikke? Man har lavet nyt op, ikke? Så er det jo igen, ikke? Må jeg prøve at se? Ja. Det var så, ikke? Først er det tænder og slukker, ikke? Ja. Og hvis du så gør det, ikke? At du prøver at bruge de her 2 fingre, ikke? Ja. Så kan du zoome frem og tilbage, ikke? Ja. Og hvad står der nu, ikke? STBY eller sådan noget, ikke? Der står 177 REC. Står der ikke noget med STBY eller sådan noget? Står der RIK? Nej. Det sker der ikke. Lige prøv at se, om den optager, ikke? Jeg skal se. Det ved jeg sgu ikke om. Hvad den optager? Gør den det? Så skal jeg. Der står ikke noget med det, du sagde. Nå, men det er fordi, jeg ikke det gør den kun, når den holder pause. Så kan du gå tættere på, ikke? Altså, jeg tror ikke, det kan jeg godt se. Hej, Dina! Er der galt? Hun bliver bare zoomet helt ind. Det er stille for godt over det. Okay. We are binding the balloons to the tree. See? What's that? The dealer is a man with a love grass in his hand. Skal ikke huske så højt op til. Og det gav, var det tungt, Birte? Ja, det er tungt. Skal du ud, mand? Det er optaget nu. Jeg ved ikke, hvor så man den. I tried to make me stand
love if you'd run. Then I'll cover my Bible. Then I'll read the red like a doctor. Det kan godt være, ja. Jeg har slet ikke set det. Nå ja. Sundt. Godt. Tag, hvis I kan finde vores smør, så er vi løs. Yes, I will. Hvem er det? Jeg vil komme i den med hensyn til at finde derude. Hvad er der ikke virkelig gang i den, Magne? Med hensyn til at finde smøgen ude i rummet. Hvad for nogle smøger? Det der med det er unormalt. Vi finder Vi har der nogen her på bordet. Mine smøger, jeg er blevet væk. Jeg er bare mindre. Og så er de bare sådan lidt... Nå. Sommerens skål. Og vi japanske piger er altid søde. Hvad bliver det? Må jeg ikke slippe hunden løs? Den var grøn. Slet ikke noget. Overhovedet ikke noget. Hvordan hun er fra MC, så? Ikke i Greve. I Greve? Jeg er engang her til fest oppe i det der Greve MC. Hold kæft, men jeg tror aldrig nogensinde, jeg har grint så meget i hele mit liv. Hvorfor? Det er der ikke andet nogen flok. Ja, altså i mine øjne. Jeg vil sige det op, mand. Greve MC, mand. Det er intet. Intet til mig. De vidste, at Kim og dem, ham der jeg kommer sammen med, de var oppe og spille ikke, på Greve MC. Og der var de alle sammen deroppe. Musik? Ja. Hold kæft, men det er jo ikke andet. Jeg føler selv, det er en flok, der kommer ud fra landet af. Som nørdet. Ja. Det vil jo også være nede i kulturen. Jeg har jeg. Men du vil bare spille dar, så jeg ved ikke, jeg er en masse meget. Så var der noget masse. Ja, også altså bare lige på, at der ikke var bare. Der har ikke været noget eller noget. Men det er jo ikke totalt afsigt ofte af skjule. Er der ikke noget senere? Hvad? Senere? Jeg vil gerne være til Sønder med mig. Hvad har vi? Det er glemt. Kommer nu nu. Så løber den. 9 eller... 9. Hvad kan du? Jeg nægter de fotograferer. Jeg nægter det. Men nægter du? Jeg vil fotografere. Sådan det.
Hvordan nu i vejen? Hvordan nu i vejen? Det skal ikke være der er små frugt. Boing, boing, boing. Cheers. Du skal se her, du skal se her. Så har en nål. Så har du en tråd, ikke? Ja, jeg tog den bare. Så har du tråden ind i nålen. Tråden. Så har du den her. Så. Stikker du den igennem, ikke? Ja, hvad er det, Signe? Det kan godt bare skyde rundt. Jeg lige om og sådan lave det her. Tager du sådan lidt? Jo. Så skal jeg godt lide. Se. Godt her. Der er en ting, jeg gør på sidste dagen. Lad os få fat i 2 nåle, ikke? Der er lige lange, ikke? Og så lad os sætte os ned ved sådan en anden og se hvem der, ikke? Jeg kan skubbe den længst ind i armen eller maven, ikke? Uden over hovedet, ikke? At det kan ses på ens ansigt. Ikke med det? Jeg kan ikke se. Foxy. Kom her. Hvad ja? Hvad er du ben i, hva'? Men hun må godt få det, ikke? Fordi det er så råt, ikke? Ja, det må hun godt, ikke? Fordi det er meget råt, ikke? Så hun er nødt til at tykke kraftigt på det. Jeg tror ikke, der er sådan. Jeg tror ikke, der er noget i det. Det er mest råt, ikke? Ja. Jeg tænker bare på de der spidse ben. Ja, det må de ikke få. Ja, vel ikke det der. Ja, hugge, mand. Nej, jeg kan finde et ude i handskrummet. Jeg tror, jeg har noget i handskrummet. Så er noget for noget cigaretter. Jeg spørger, om du kan få noget for Birte cigaretter. Er der nogen, der vil i vandet? Vil du i vandet, Bettina? Vil du i vandet? Siger du, Birte? Så vil du i vandet? Ja, selvfølgelig. Vil du godt det? Birte? Vil du? Bettina, vil du? Det er noget rigtigt. Vil du ikke bare? Ja, det er lidt koldt, ikke? Ja. Hvad vil du? Så gider jeg ikke, fordi jeg gider kun, når det er varmt. Du heller ikke? Ja, vi skal jo nok ikke vand. Vi vil nok bare lige ud på stranden og kigge os ned og vide, hvad vi laver, mand. Til at gå der sådan, der er noget træ nær. Det er ikke særlig varmt om aftenen. Hold da godt. Nej, vi skal i hvert fald have trøjer og kigge op på ned og varme. Så godt. Nej, men dernede så er klokken jo 11, ikke? Eller 10 måske. Ja, hvad er klokken nu? Ej, den er kun... Når vi er nede. Ja, der er vi endelig noget. Høj, ja. Der er kun 10 kilometer. Jeg har bare rundt i turen med op, der ligger sølvpapiret, ikke? Og hvis der er en af jer, der lige er... Kan du ikke krasse? Hvor er der klumpen? Lige foran snøren på dig. Hvor tror du ikke bare det? Hallo, ikke? Krasse lidt. Kig ud, hvor fanden er pippen, ikke? Jeg ved ikke, hvor den er. Det er meget lige, ikke? Det var til lidt til kals. Det var ikke noget, så fast en lille. Ja, det er Tina! Sluk for den der køler her. Hjælp! Ej, det er alt for meget til at køre. Der Ja, kommer det er en! meget. Hey! Pas på! Nej! Kommer der? Nej, der kommer ingen. Kommer ikke? Og der kommer også. Hvad med Tina? Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg lille kamera har kørt galt 2 gange, og det... Det er ikke sandt fedt. I'm gonna love you, yes I will. Køn helt derude. Hvor det skal. Kør det stærkt. Okay, hvad er det Claude, der sidder og kigger? Så kan det altså bare endnu mere stærkt. På Claude, ikke falder ned. Er Claude taget fast? Ja, det er det sgu ikke. Den hvide der. Hvide. Ja, den hvide, jo, den er god fin.
sørge mig, at vi tog hjem fra, men jeg havde noget at hoppe kæft. Vild gang i den. Så se, om vi kører forbi her, ikke? Ja. Ja, er det det? Jeg vil lov til at blive videre. Må jeg ikke? Den telefon, så. Den side af gaden? Jeg er ikke lige overfor. Prøv lige at høre, om det var... Nå ja, vi er oppe på den anden side. Den går lige dernede. Dernede! Går lige dernede på vej, Kommer ned ad vejen. Nå, Ja, jeg kan godt se okay. det. Jeg skal ned og skrive, hvis du kommer ned ad adressen og sådan noget. Jeg snakker. Ja. Det er ikke hvor vi Det er. var vi på. Det hedder Regnsbrovej 6. Kunne du ringe? Nej, den hund var lige der. Hvad er Uno? Kan du finde hjem? Hvor hjem? Hjem, hvor vi bor? Ja, tak. Hvorhen er det glas? Det ved jeg ikke. Og Det er ikke lige over, hvor du var. På her. Her, det står lige bagved dig, Uno. Vimmersveje, Vimmersveje. Skal vi ikke høre noget musik, mand? jo, hvor er musikken? Det går ind og sætte noget musik på, piger. Men jeg kender ikke anden af. Tina, mand. Vi sløver læs, mand. Sæt den nye på med Sanne. Den nye med Sanne. Vi skal høre den nye med Sanne, mand. Ja, så lykkelig. Lige så lykkelig som dig. Det var da også meget flusker med det her, synes jeg. Brænder sgu da. Du skal drikke noget mere whisky, Dina. Vi ikke drikke noget mere whisky? Skål, man kan heller ikke drukke noget, mand. Jamen, ja. Der var ikke, mand. Det er da for meget, mand. Så det søber i det. Hvad siger Bettina, hun har heller ikke drukket noget? Det er fordi, vi skal Jeg vil virkeligheden ikke lide det, tror jeg. Jo, det smager nogen godt, hvis vi nyder det. Jeg kan også godt lide Jeg kan godt lide Jeg kan det. sidde og drikke det. skål, skål, ikke? Der er ingen undskyldning for ikke at give mig noget med. Er der mere whisky? Kan du ikke lide det? Jo. Det er derfor, drikker du hurtigt. Ja, jeg kan godt lide det. Jeg spørger bare, om der er mere whisky. Ja, det er nok til, at vi kan få en lille sæt mere, tror jeg. Okay, det var også store, men det er også fedt, når de er store. Ja, de var store. Jeg så dem godt. De stod hen på køkkenet uden noget som helst. De har fyldt whisky op hertil. Ja, det fedeste. Det er ligesom nede sydpå. Før i syden. Kom du ind på en bar, mand, ikke? Men det er sådan fuld inden, man kommer derned, mand, ikke? Fordi det er helt deroppe til, og så resten af rum. Man er bare fuld. Jeg plejer altså ikke. Okay, det er whisky. Det er kun i jeres kaffe. Jeg kan lide whisky, altså kan jeg ikke finde. Whisky, mand. Det kan jeg heller ikke. Whisky on the rocks, mand. Bare med et par isterner i, mand. For jeg får... Jeg kan godt lide her morgen, det er fedt. Det smager Men virkelig. jeg kan ikke lide det. Ja, heller ikke. Prøv at se. Der døde har blod. Det er et pæreblød. Det er et pærebly. Det er de almindelige, dem her, ikke? Nej, det er ganske almindeligt. Kedelige og almindelige. Det er også flotte, når de er almindelige. Det er mere Ruder, der flotter. Ruder, der flotter. Det tror jeg er flot, ja. Det går lang tid, så... Du kan bare gøre dig ud i stjernekasserne, de er meget hurtigere. Så lang tid er jeg godt nok aldrig været udsat for, at jeg kan ikke næste år. Hvor ligger du den ned her? Pas på, hvad hedder det, noget lopsen. Hvad er det, de hedder? I går helt Stakkels du, men den bliver fuldstændig ødelagt dengang. Ej, den når ikke brænde Jeg de elsker der den klæder der. stue. Jeg går helt min egen. Uno, så stuen, Uno. Prøv at se nu! Se vores yndlingsstue, Uno, gå til grunden. I smider mig, når jeg skal. Jeg Hvad ikke er det, mand? Sidder lige her, man, og prøver noget. Jeg sætter den op i sandet. Det er meget pænere. Det bestemmer, du skulle have sådan, mand. Hey! Vi skal... Sådan. Ej, det ser godt nok farligt ud. Jeg kan også se dem oppe i stjernen. Nej, I skal også få den her. Det var sammen med ballonerne.
godt Asger, det sker. Nej, det er utroligt så kedeligt at se det. Der ligger noget der brænder i... Lige her. Nej. Du kan føre dine silhuetter, ikke? Jamen, kan du ikke slukke? Jo, det gør der sådan til. Jeg skal lige stå her. Det er slet ikke hyggeligt, når den er tændt dernede. Vi slukker den igen, ikke? Vi slukker den igen, ikke? Det er bare det, jeg kan slet ikke få før, ikke? Det er lys der. Nej, jeg har brugt masser, tror jeg. Det gjorde jeg heller ikke, men jeg får bare den her. Skål, Dine. Skål, Uno. Og jorden er blevet helt hård og steril og alle mulige svovler. Hej. Hej. Velkommen i mit nye hus. Velkommen. Er du også interesseret? Ja, det er lige så ikke? Det er lige også. Det er dejligt. Ja, der er sgu lækker. Ja, det er rigtig fedt her. Helt sikkert. Hvad bliver det med noget? Bare sure naboer, jeg har. Når vi flytter herop. Ikke dem der